Smertepalle! Se ned! Jeg er verdensmester. Så du det? Hvad? Hvad fanden er du? Og hvad laver du i mit palads? Hvem er I? Gider I gå? Altså, det vil slås. Jeg flækker kranen på dig, kæling. Jeg stikker dig, din dumme mand. Hvad sagde du? Kan du sige det en gang til? Jeg er ikke en rigtig dreng. Kom så. Hvem? Og hvem er du? Jamen. Nu skal jeg fortælle dig en fræk historie om den ring her. Ja, det er dejligt, ikke? Hvor er den? Der er en svenske jællenisse. Hvad laver I? Han er jo ikke en dreng. Vel, Ronja? Jo, visst er han det. Hvad skulle han da ellers være? Beskidte killing. Har du fortalt mig om hans runde? Flot gyldent hår. Dejlige bryster, varme, som man kan røre ved. Ren linjer, det er vigtigt. Jo vist, jo vist. Hvad sagde den? Den svenske killing er kraftig med dummeren var bølgepap. Jesus. Nu skal jeg fortælle den en ting. Da jeg var dreng, der tog min far mig hårdt. Men jeg var jo ikke en dreng. Jeg havde jo ikke råd til penge. Det er ikke råd til tøj. Eller mad. Eller andre ting. Så derfor besluttede min far og min mor og mine børn besluttede sig for at komme afsted med mig. Og det gjorde de. Masser af gange, du. Der var ikke et eneste øje tørt. Jeg var jo ikke særlig klog overhovedet. Jeg kunne hverken rigtig skrive eller regne. Der var ingen, der tænkte på mig. Nej, ikke engang dig. Du drillede mig. Så alle børnene grinede af mig i skolegården. Selv mine egne børn grinede af mig. Du var ligeglad. Nej. Jo. Hvor gammel er drengen egentlig? Hvor er han flot. Fanden tror du på? Noget. Du stinker. Meget. Meget. Og jeg kommer endda udefra. Og der kan man jo slukke dig. Du stinker. Ad for helvede, du. Men jeg elsker dig stadigvæk, Pullegøj. Dine svumpukler. Står du bare der. Din flotte sår på ansigtet. Din flotte ryg. Kig på mig, dit svin. Du skal bare ikke lege med mine følelser sådan. Det kan jeg godt sige dig. Men fanden er du? Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg godt, du ved, dit store. Stor hvad? Hvad kaldte du mig? Hvad bilder du mig ind? Du er? Sveder du under armene? Hvad? Jeg tror ikke, du ved, hvem du er. Jo, jeg gør.
Men ved du, hvem du er, Frederik? Hvad? Jeg ved, jeg er en pik. En stor en. Så måske den, der lugter. Det er i hvert fald ikke mig. Kraftedeme ikke mig, der lugter, for helvede. Jeg kan jo lugte af dig. Det var sgu ham. Ja.